God torsdag. Jeg har set TV-avisen kl. 12. Jeg ser, at der er et pressemøde på Marienborg. Der er et pressemøde på Marienborg tæt på her. Angående krigen i Ukraine. Statsministeren og forsvarsministeren. Det kan sikkert, hvor det kommer gående der. Så det starter faktisk nu. Jeg vil egentlig godt høre, hvad de siger. Så. Men Danmark har jo givet langt over 50 milliarder der nu allerede, så det lyder ikke, men der er så 50.000 millioner. Så Danmark kommer til at give over 100 milliarder. Det er så 100.000 millioner, så jeg synes, det er mange penge. Det er penge, man får brugt til gode ting. Altså give penge til våben og ammunition er ikke særlig godt, fordi man glemmer altså, at Rusland er en kæmpe supermagt. Og fordi man giver et par hundrede milliarder til Ukraine, og så får altså ikke Ukraine til at vinde den krig. Så USA er ved at give Ukraine, det ved jeg ikke, 600 milliarder danske kroner, eller sådan noget, 500-600 milliarder. USA er ganske så snart givet, det ved jeg ikke, 1000 milliarder, så. Og EU-landene er sikkert også omkring 1000 milliarder, så. Så, men det er jo så kun på 2 år, jo. Så er du godt set, hvis Ukraine skal have 1000 milliarder, der nærmest hver år til krig, og det er jo så penge, skattepenge, som kunne gå til alt muligt andet, til velfærd, til at hjælpe fattige mennesker. Der er jo kæmpe sociale problemer i mange lande i EU-landet, der i Tyskland. Jeg så noget fra Tyskland, hvordan det bare flyder med narkomaner omkring alle hovedbanegårde, Berlin og Hamburg og Frankfurt, altså hovedbanegårde på togstationen. Tusindvis, ligesom i USA, der er tusindvis af stofmisbrug. Sådan hele zombie-land. Så mange af deres samfund er ved at falde helt fra hinanden, også i USA. Millioner er hjemløse, 100 millioner bare bor og ligger på gaden der, og sover og sådan noget. Derfor er jeg ved at lave sådan en teltpose, en man kan sidde og tage over hovedet og sove med. Så man faktisk skal også se, hvad de siger. Så må lige afbryde min egen video her. Så jeg vil lige se på det der.